Haha! Hej, velkommen lige nu. Der står jeg simpelthen her i København foran Ørestad Gymnasium. Københavns Kommune, de har simpelthen spurgt, Albert, vil du hjælpe os? Fordi vi har et problem i Danmark. Vi har mega svært ved at spørge andre om ID, når vi sidder i en butik og spørger, hey, du skal være 18 år for at købe det alkohol eller cigaretter. Hvad er det, folk råber? Men derfor har Københavns Kommune simpelthen spurgt mig, om jeg vil hjælpe med at finde nogle gode råd, så I kan blive bedre derude til at spørge andre om ID. Jeg skal op til Ørestad Gymnasium, hvor de er en klasse, der har forberedt sig og fundet en masse råd. Jeg har ikke selv forberedt mig, men så er vi kommet ind på gymnasiet, det er pissegodt. Det skal ikke være nogen hemmelighed, men Københavns Kommune bed mig om at forberede lidt nogle af de der. Hvordan kan man blive god til at spørge om ID? Men jeg har ikke... Det har jeg sgu glemt, ikke? Skal vi nu være lærer, hva'? Jeg tror det er Albert Dyrland som lærer. Er det Ørestad Gymnasium? Ved du ikke, jeg skulle undervise, jeg skulle have en klasse. Det er lige der. Er det din telefon, du har glemt her? Der er også kort. Hvad var klædt i telefon? Vi ses. Jeg er mega spændt. Jeg skal ind og være lærer. De aner faktisk ikke, jeg skal være lærer. Så det er lidt akavet. Det er fedt. Okay. Shhh. Nu tænker I sikkert, at I skulle have en lærer nu og sådan noget der? Ja. Det skulle I også have. Men nu er jeg her. Altså, er der nogen af jer, der kender mig? Nej. Nej. Jeg er kommet her, fordi Københavns Kommune har spurgt, om jeg vil komme. Jeg ved, at I har fået en masse opgaver. Er det rigtigt? Nej. Hold nu kæft, I har fået lidt opgaver. Ja. Vi skal finde ud af, hvordan man kan spørge folk om ID i butikker. Og det har I forberedt derhjemme. Ved jeg? Er det rigtigt, Lars? Ja, I skal ikke grine, når jeg snakker, fordi det er for real. Nej! Starter vi lige herovre. Hej. Har du lavet noget, Lars? Ikke lige. Det er tom papir, det der, mand. Ja, lidt af, kan. Okay. Skal vi ikke have Benny nu? Jo. Men nu har I mig! Det er Facebook, det der, jo. Ja. Albert Dyrlund, prikker du bare til mig, eller sender en emoji? Ja. Få noget ro! Kan vi få noget ro? Nu har jeg været lidt rundt og set, hvad jeg har lavet, og I har ikke lavet en skid. Så jeg tænker, vi laver lige wish-wish-finden. Ja. Wish-wish-finden er, at vi sætter en gruppe af fire og snakker om emnet. Fem der. Får I lavet noget? Ja. Giv lige gas. Jeg skal lige... Altså, det kunne jeg selv ikke, det der. Nej. Fuck, det var jeg kæde. Shit, det var jeg kæde. Hallo? Diskutere med en masse elever. Nu skal vi få lavet noget gruppearbejde. Hvad har I fået lavet herovre? Hvis der nu er et person, der tænker, jamen, jeg har ikke noget ID med, så kan man bare lige være sådan, hvad er det CPR-nummer? Ja, det er ret. CPR-nummer, vigtigt. Tak for det, girls. Arbejde videre. Søde piger. Eller der er mange piger i den klasse her. Hvad sker der? Kan man starte, eller? Hvad har I fundet ud af? Det kan godt være nederen, når folk sådan spørger om ID, ikke? Så det kan være rigtig nederen, og det er et kæmpe problem. Sidste gruppe. Hvad er det der? Hvad er det der? Har I lagt et billede af mig op på Facebook? Ja. Hvad fanden er det, I laver? Har du et ID, så jeg kan adde dig på Facebook, ikke? Okay, den er fed. Klap lige, pigerne. Vis mig dit ID, eller så tager vi den ud på gangen. Sådan, som man tror dem. Okay. Den var fandme nøje. Wow. Og hvad er jeres gruppenavn? Jamen, vi hedder Jonas Bitches. Det er Jonas. Du er Jonas. Ikke Lars. Du kan ikke først sige, du hedder Lars. Og du har sgu da fået skrevet lidt. Hvis de ikke har ID, så må de ikke købe. Det er så real, som det overhovedet kan være. Nu har vi knoklet og haft det hårdt. Nu skal jeg ud i virkeligheden i en rigtig butik og bruge jeres råd, I har givet mig. Kan I knip, så hopper jeg væk, Bia? Jo. Det var da også altså, han var pisse irriterende, ikke? Yes, pisse hyggeligt. Husk lige, add mig på Facebook, ikke? Ja. Vi ses. B-boys! Hvad så? I ryger, eller hvad? Det gør vi. Har I et godt tip til, hvordan man kan spørge andre om ID? Det ved jeg ikke. Du siger bare, hey. Du siger, hey, du er smuk, men du ligner en, der er lidt for ung til mig. Det var fedt. Nu er jeg simpelthen kommet til Irma. Jeg skal ind og mødes med en, der hedder David, som der arbejder her. Kom med. Så har vi ham. Hej, Albert. Hvad så, David? Du får en krammer. Kom, Albert. Han har tøj. Nu skal jeg altså til at work. Er det hårdt at arbejde i Irma? Nå. Det er vores baglokale. Baglokale, yes. Så kommer vi backstage. Okay, så er der tøj. Mhm. Skal ind og være rigtige medarbejder nu, eller hvad hedder det? Ja, vi former det hele. Jeg klæder lige op, David. Kan jeg kigge væk? Kig derop, David. Så har jeg fået det på, David. Yes. David, du har jo arbejdet i Irma i hvor mange år? Var det 3? Var det 4? Det var et halvt. Men det der vigtigst, har du spurgt nogen om ID? Og det ved jeg, at David har, fordi han har sådan her badge her, hvor der står tobak lige med ID. Er der damer i Irma? Er damer i at score? Ej, de ældre damer, de bliver sgu ikke glade, hvis man spørger, om de har ID på sig. Okay, de ældre damer, husk det.
en dårlig oplevelse var på et tidspunkt, der var det sådan, der var 16-årige, der var skruet skæld, bare ville købe nogle cigaretter af mig, ikke? Spurgte bare om ID, og gjorde den klassiske, hvor jeg bare siger, vi er nødt til at spørge om ID. Jamen, så blev det sgu lidt sur og lidt aggressiv. Så gik de amok? Skal ikke fucking tro, du er noget. Men altså, David, hvorfor tror du, der er så mange, der bliver sure, når man spørger om ID? Det er jo fordi, at der er mange, der ikke synes, det er særlig fedt, at, sådan, at det ligner en under 18, ikke? Ja. Jeg har også venner, der er 20 og ligner nogen på 15. David, jeg hopper over i kassen. Yes, det var en bare løs, ikke? Tak for det, David. Prøv at høre. Ha' det pis godt. Vi ses, David. Vi ses. Ja, ja. Jeg er så klar, så skal jeg Irma. Jeg skal være rigtig medarbejder. Distance? Det er bare her, okay? Jeg kører bare. Jeg har aldrig nogensinde siddet i din kasse før. Du har fået et nummer. Ja. 25. Så trykker du 25. Hvorfor trykker jeg 25? Det er operatørnummer. Det er mig. Jeg er 25. Det er dig, der er 25. Det er jeg klar til. Så kan du bare gøre. God arbejdsliste. Ja, okay. Så hvis jeg har brug for hjælp, så... Så ringer du. Godt, ja. Nej, det skal også til næste kasse. Jeg tager næste. Ja. Jeg er ikke klar nu, mand. Han troede ikke, at han kunne få lov. Så skal jeg bare i gang og betjene folk. Jeg har aldrig nogensinde siddet i en kasse før. Jeg har aldrig nogensinde haft et arbejde i et supermarked. Det bliver pisse sjovt. Vi sætter nogle kameraer. Vi har sat GoPros der. Og så kommer der bare folk herover, jo. Bimmy, du hopper væk, så kører jeg. Så skal jeg sgu være ekspedient. Jeg er klar til det. Hey. Hej. Kan jeg få en flaske Bailey? Bailey? Ja, så. Skal jeg ikke have nogle Lego-kort med, eller hvad? Det er gratis i this week. Ja. Og du er... du er gammel nok? Ja, det er jeg. Du ved, vi skal spørge jo. Kontroller legitimation, skal være over 18. Har du ID? Vi skal have ID, desværre. Ja. Der er sgu da sket noget siden der. Jeg rækker lige til hjælp efter hurtigt. Det er fordi, jeg forstod ikke, var det 24 eller 25, jeg skulle klikke? Og så står der Jan, jeg forstår det ikke. Jeg har aldrig siddet i kasse. Du er meget undskyld, jeg har aldrig siddet i kasse før. Jamen, jeg skal stadig have en penge, så... tag den anden kasse. Fuck, jeg kan ikke finde ud af, hvad en kasse. Nå, vi kører næste. Vi kunne godt se, at han var over 18 år. Men du ved, man er nødt til at spørge, jo. Vi kører videre. Så kommer næste herover. En pakke Camel Light. Hvad? Camel Light. Camel? Camel, de blå, light. Ja, tak. Det er dem. Rygning er årsag til 9 ud af 10 tilfælde af lungekræft. Det skulle du bare lige vide, det står der. Det skal man sige. Hvordan spoler man bånden? Fanta. Camel. Er du gammel nok? Hvad mener du? Har du ID med? Jeg er langt over 25. Der står, at jeg skal have ID. Altså, hvad skal du se? Er det lige meget? Har du kørekort? Ja, jeg har kørekort. Må jeg se? Pernille? Ja. Ja. Det er Københavns Kommune, der har spurgt, om jeg vil sidde her og hjælpe med råd, så vi kan få folk til at spørge om ID. Og så bliver jeg bedt om, at jeg skal spørge om ID, så er jeg nødt til at gøre det. Jeg tror, jeg er nødt til at blive mere sur nu. Det holder. Må jeg spise det? Må jeg det? Hej. Jeg beder om Blå Kingsers. Okay. Du får sgu lidt rabat. Okay. Fedt. Må jeg tage den nu? Ja, nej, vent. Hvad skulle du have? Blå Kings. Du kender relevantet? ID. Uden ID. Tror jeg også, ja. Så må jeg give dig et spark bag i. Sebastian? Ja? Hvorfor står der USA? Det er det, jeg er født. Hvis jeg er gammel nok, er det falsk, hvis det er falsk det her, så ved du, så kommer du rette. Ja, det ved jeg godt. Det er du det. Står og giver mig falsk ID lige nu. Kommer både rette. Ja, det er ikke falsk. Jeg er nødt til at have noget mere end det her. Vil have mere? Jeg kan ikke vide, om det her det er falsk. Har du Facebook? Du må se min Facebook. Ja, jeg skal sgu da se. Okay. Det er ikke en samler. Vil du påstå, at det er det samme? Ja. Hvad hedder din far? Far? Gå lige ind og se, om din far hedder samme efternavn. Hvorfor er du venner med at Samad? Det er ikke en far, nej. Jeg stoler på dig. Tak. Ja. Hvor har du fundet den hat? H&M. Ilum. Goddag. Kan man bede om de her to her? Ja. Det var det hele. Det er solarhedsparty. Det er drengene, der skal hjem og holde solarhedsparty. Vi skal også lige have nogle grønne prins derovre. Nu tænker jeg også, skal hjem og holde solarhedsparty, eller hvad? Det skal vi. Ja, men hvor gammel er man, når man holder solarsparty? Hvor gammel er I, drenge? Vi er 19 år. Jeg ved godt, det lyder tavligt, drenge, men jeg er sgu nødt til at spørge om ID. Jeg har ikke mit med i dag. I har ikke noget? Jeg har heller ikke mit. Så kan jeg desværre ikke sælge til jer, drenge. Jeg kan godt sælge solar, men jeg kan ikke sælge den her. Det kan jeg desværre ikke. Det var ærgerligt. Er det fint med solar? Ja. Man skal være 18 år for at købe, drenge, desværre.
For helvede da. Så har vi haft så mange i kassen, det har været hyggeligt. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at sidde i en kasse. Skal den Lego samle? Nå, Lego samle. Undskyld, du glemte din Lego-kort. Hallo? Vi fik prøvet nogle gode råd. Er det rigtigt, Benjamin? Jeg slutter af herfra. Det har været dejligt at have været kassemedarbejder. Hold kæft, hvor har jeg nyt. Det vil jeg gerne blive, hvis... Ej, det vil jeg ikke. Tak fordi du så med. Vi fik prøvet nogle gode råd, som Ørestad Gymnasium havde givet os. Det var mega nice. Ind på Københavns Kommunes Facebook-side, der kan du simpelthen se to gode råd, som jeg også har givet. Hvordan du bliver mega god til at spørge om ID. Vigtigt at spørge om ID. Ikke glem det. Du skal være 18 år for at købe cigaretter. Jeg har hygget mig. Det har været fantastisk. Det har været så nice. Nu holder jeg fri. Jeg gider ikke være kasse mere. Vi ses. Hej. Så er jeg fri. Så er jeg færdig.